Ja, der er en dame. Velkommen. Du siger bare dit navn. Ja. Er det tydeligt? Ja, jeg hedder Inger Ståhl Jensen, og jeg har jo været opmærksom på, at Lufthavnen har fået en ny rammelov. Og det er jo positivt, kan man sige, når man nu gerne vil blive meget grønnere. Men jeg vil godt spørge ind til, hvad er det første delprojekt, man vil lave under den her rammelov? Og er det noget, som man vil beregne klimakonsekvenserne af? Fordi det er, ja, indtil videre så har Trafikministeriet i hvert fald ikke ville beregne klimakonsekvenserne af, hvad det betyder, at vi har en lufthavn. En anden ting, jeg godt kunne tænke mig at vide, det er, hvad gør man for at sikre, at vandstandsstigningerne ikke betyder, at man faktisk ikke kan flyve fra Københavns Lufthavn mere? Ja, det var mine 2 spørgsmål. Tak for rigtig gode spørgsmål. Ja, som sagt fik vi godkendt den her udbygningslov, hvor det betyder, at vi inden for hegnet kan indrette os optimalt. Og det er optimalt i forhold til fremtiden. Og for os er fremtiden jo grønnere. Der vil komme nye typer fly. Der vil sikkert også komme en anden fordeling af fly. Og faktisk de sidste 10 år er det jo sådan, at der er cirka det samme antal operationer, men 10 millioner ekstra passagerer. Så det viser jo, hvordan udviklingen har været, at flyene er sådan set blevet større. De er også blevet mere støjsvage, fordi de svæver lidt bedre, og motoren er blevet mere støjsvage. Så det første delprojekt under den nye rammelov, det vil være at virkelig studere, hvad skal der til i lufthavnens næste fase. Her der snakker vi jo mange år ud i fremtiden. Det tager rigtig lang tid at skubbe den her bane lidt længere ned mod havet. Der skal sikkert også lave nogle foranstaltninger. Men det første delprojekt, det er sådan set at kigge på, hvad er behovet for de nye, vi kalder det grønnere standpladser, eller i hvert fald standpladser til fly, nye typer fly, som kan kigge ind i den her fremtid, vi bliver en del af. Så det bliver formodentlig nede i den her ende, vi kan faktisk se derovre, hvor der skal udbygges i form af at være nogle standpladser, som kan tage den type fly, som vi kigger ind i. Det kunne være, der kommer et par elfly, det kan også være, der kommer nogle hydrogenfly, når vi kigger så langt ud, og det er det, vi skal kunne håndtere i den her plan. Og generelt så er alt omkring klima og konsekvenserne af udbygning, det er jo blevet meget mere på dagsordenen, både fra os og fra vores samarbejdspartnere. Så der er ingen tvivl om, at før vi får lov at sætte den første spade i jorden og grave noget som helst, så kommer der til at være en masse undersøgelser, forundersøgelser og herunder også klimavurderinger. Så det ligger simpelthen i den lovbehandling, der skal håndteres. Så det er vi egentlig ret trygge om, at det håndterer vi sammen med myndighederne. Og så bliver der nævnt vandstandsstigninger. Det er også noget, der har bekymret os alle sammen her på Flade Amager. Og der er ingen tvivl om, at der er digeprojekter, som mange af borgerne jo er bekendt med. Der er heldigvis blevet nu lavet sådan lidt fællesskab omkring, hvad for typer diger er de bedste at lægge omkring både lufthavnen og i det hele taget rundt om København. Og der er vi simpelthen gået med i det fælles arbejde, hvor vi sammen med ministerier og aktørerne herude, lige fra metro til Storebæltsbroen og så videre, får styr på, hvordan er den optimale løsning. Og så bidrager vi alle sammen til det, og så bliver der formodentlig bygget diger. Og allerede nu er der jo en plan om at beskytte metroen og Storebæltsbroen sådan i den nære fremtid, og der vil vi gå med i det projekt. Det bliver formodentlig lige uden for vores skel. Men det gode nyhed er, at man ikke bare selv sætter alt muligt op for at beskytte sig selv. Man tænker det sammen og laver en løsning for i virkeligheden hele København, inklusiv Dragør i virkeligheden også. Så der er vi også bare med i de gode overvejelser, der er herunder at finde finansiering til det, fordi der er ingen tvivl om, at det bliver også en dyr omgang for investeringerne i diger. Der er et spørgsmål fra Jørgen Hagen. Hvordan tager CPH hensyn til forurening og alle de her forskellige ting, partikelforurening og alt muligt her, hvad der foregår i forbindelse med den grønne omstilling? Vi ved jo, at Københavns Lufthavn er en af de mest bynære lufthavne i Europa, og vi har store foreninger, der klager over støj, røg, møg og partikelforurening, der drysser ned i hovederne på os. Og det med, at flyene ikke støjer, eller de støjer mindre, ja, det er en illusion, fordi de støjer hele tiden
fordi at der er kommet flere fly. Tak. Tak for spørgsmålet. Vi siger gerne, når vi er ude og snakke med naboerne, at vi ved godt, at vi ikke er den bedste nabo, man kunne ønske sig, når vi snakker partikler, støj, røg og møg. Derfor gør vi også rigtig meget for at håndtere den slags internt og over for vores naboer. Og det er jo sådan, at vi har i lang tid fokuseret rigtig meget på at nedbringe for eksempel kørsel med fly inde i gårdene, nedbringe, hvornår vi starter motorer, hvor længe vi kører med de såkaldte APU'er. Men der er jo ingen tvivl om, at vi er jo en lufthavn, som forurener. Den partikeludledning, der er fra flybrændstofferne, er desværre mærkbar. Og derfor er vi også med i for eksempel forskningsprojekter, kigger ind i fremtiden sammen med dem om, hvad er det nye typer brændsler. Og der er ingen tvivl om, at et forsøg med SAS for eksempel viste, at med 30% af det her Sustainable Aviation Fuel, SAF, i tanken, så nedbringer du også partikeludledningen med 30%. Det vil sige, at man kan se teknisk, er der en løsning på den lange bane, som kan nedbringe også partiklerne. Støjen, det er tilbage til flyproducenterne og flyveselskaberne, hvad de køber og hvordan det bliver håndteret. Men det er jo desværre sådan, at et fly støjer, når det starter og lander. Det vi gør, det er, at vi indretter operationerne så godt vi kan, herunder at stoppe eller flytte opstartsmærker til de rigtige steder, sådan så man kan få den bedst mulige forløb af den her aktivitet. Jeg tror, det var det, jeg kunne svare på. Ja. Ja, Jørgen Hagen igen. Jeg vil gerne høre i forbindelse med natflyvningerne. Vi har fået fragtflyvninger, der flyver hele natten, og det er sådan, at man næsten hopper hjemme i sengen, når de her fly de basker afsted. Og det er ikke rimeligt. I andre lufthavne i Europa, der har man forbud mod flyvning efter et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke lige nøjagtigt, hvad det er, men det har man. Og det synes jeg skulle være rimeligt, at når man er en bynær lufthavn, så må man også tage hensyn til naboerne. Ja, er der andre spørgsmål, så kan vi måske samle op. Det ser ikke ud, som om der er tilfælde, så velkommen igen. Natflyvninger. Det er heldigvis sådan, at Københavns Lufthavn kan planlægge vores aktivitet døgnet rundt, og der er ingen tvivl om, at vi prøver at optimere så meget vi kan, også med vores partnere. Vi prøvede i takstaftalen at indføre incitamenter til at lægge sin trafik på det optimale tidspunkt, og vi bidrager jo også til at kortlægge støjbelastningen, sådan så vi holder rigtig meget styr på, hvordan den udvikler sig. Så jeg vil sige, at den støjbelastning, der er, den er inden for rammerne. Vores mål er at nedbringe antal støjpåvirkede huse, og det gør vi jo med alle de indsatser, jeg lige nævnte et par af dem her for lidt siden. Så vi er ikke der, hvor vi reducerer vores natflyvning, men vi prøver at tale med vores kunder om at lægge det på de mest fordelagtige tidspunkter, som der er i planerne.